Må jeg gå på toilet? Ja, Amir. Du må gerne gå. Hvad skal du, Lars? Kom ud, kom her. Kom, bring den her. Kom ind, kom ud. Nej, nu! Hvad er der galt, Amir? Lars, han tog min punkt. Den skal fortælle den næste. Ha' din punkt. Hold op der. Nå, Lars. Ved du selv, hvorfor du er her? Ja, altså... Din klasselærer melder flere gange, om du har mobbet en dreng, der hedder Amir, på grund af hans hudfarve. Er det rigtigt, Lars? Det tror jeg ikke. Jeg tror, du veksler med en anden. Der står Lars Sørensen. Er det ikke dit navn? Jo. Jo. Nå, Lars. Hvad synes du, vi skal gøre ved det? Ser du, Lars? Hvad har du egentlig imod den med en anden hudfarve? Hvad er det, der gør dig så vred? De stjæler ikke. De er så pisseirriterende. Lars. Hør nu her. Jeg tror, det er hvem har sagt det? Ja, min mor. Nå, Lars. Tak for i dag. Du må komme igen næste uge, hvis det fortsætter. Jeg vil tage en snak med min mor, og jeg vil tage en snak med Amir nu. Nå, Amir. Du ved godt, hvorfor du selv er. Ja. Du bliver mobbet af Lars Sørensen. Ja. Og det er på grund af din hudfarve. Ja, Og jeg har skrevet mit navn op, som det bliver kaldt. Og der indgår sort svin. Ja. Næger. Ja. Er det rigtigt? Ja. Nå, Amir. Ligesom jeg vil tage en snak med Lars' mor, så vil jeg også tage en snak med din far. Fajit Alamente. Ja. Vi vil mødes her i morgen på 2-tiden, og så snakker vi om jeres problemer. Ja, så sidder vi her igen, Lars, og goddag til dig, fru Sørensen. Ja, vi er her i dag, fordi at Lars, han skulle have kaldt en lille dreng, der hedder Amir, sorte svin og nære, og taget hans penge. Kan du noget til det, fru Sørensen? Ja, det skulle da selv have været om det. Ikke også, Lars? Ja, sgu da. Ja. Okay. Og hvorfor har du lært om det? Jeg vil sgu da gerne beskytte mit barn mod de der skide næger der. De kan så bare rundt og stjæle alt, hvad de ser. Jeg synes at det er frygteligt, de har det sådan, fru Sørensen. Hvor har de fået det fra? Sådan er fordi en gang, hvor jeg kom hjem, der fandt jeg ud af, at alle mine penge var stjålet. Og jeg så vinduet åbent. Det kan næsten ikke være andre, jo. Fru Sørensen, så du præcis, hvem der stjal dine penge? Nej, ikke sådan rigtigt, men det kunne ikke have været andre.
Det er jo kun dem, der stiller. For så, du kan ikke bare beskylde indvandrere for at tage dine penge, når du ikke så, hvem der gjorde det. Det kunne lige så godt have været en hvid. Hvorfor skulle et hvid gøre det? Det giver ingen mening. Hvorfor forestiller jeg, at Lars går ind og stjæler i et hus? Det kan da ikke ske. Jo, det kan jeg da godt forstå. Det viser sig kun, at det er 15% af alle indbrud i Danmark, der skyldes indvandrere. 15%? Kun? Det var jeg slet ikke klar over. Nå, vil du så ikke prøve, please, at lade være med at dømme nære fremover? Ja, så skal jeg prøve. Og Lars, så er der fandme også sammen med Amir. Det skal jeg nok gøre. Ja. Vil du ikke lige hente Amir og far herinde bagefter, når jeg går ud? Jo, det skal vi gøre. Hej, her Alamendi og Amir. Jeg har gode nyheder. Okay, psykolog. Hvad er de gode nyheder? Må vi høre? Jeg har ændret fru Sørensen og Lars fordom mod dig og Amir. Det er sgu da pinlighed, men er du sikker, fordi jeg gider ikke have en dag mere, hvor lille Amir han leder. Jeg er rimelig sikker. De så ret overbevist ud. Jamen, så må I håbe, I holder løftet. Jamen, jeg er også glad for at kunne hjælpe dig her, Alamendi, og selv Amir. Så må jeg bare håbe, at I får det godt fremover.